Daniel Christensen, efter sådan et opgør her, anden sidste kamp i foråret, hvordan har du det i øjeblikket? Jeg er selvfølgelig glad om på sejren i dag. Det var en utrolig vigtig sejr for os, lige så vel som det havde været for Brabant, hvis de havde trukket sig sejret ud af det. En klassisk Brabant-kamp, hvor det blev meget duelpræget kamp, hvor vi er heldige og dygtige og trækker sejret ud af. Hvis I havde tabt det her opgør i dag her, vil du så gå så langt som at sige, at I bare rykker ned i 3. division? Det synes jeg er et svært spørgsmål at svare på, men pointmæssigt, hvis det stadig kunne lade sig gøre, så skal vi jo spille ud fra, at det ville kunne lade sig gøre. Men jeg har ikke lige dannet mig det helt store overblik over, hvis vi har tabt i dag i forhold til den anden kamp. Næste weekend, så hedder det altså Skive. Har du et overblik over i forhold til resultater, hvordan og hvorledes der er mange ting, der skal flaske sig? Jamen, jeg synes lige nu, der er det vigtigt, at vi nyder sejren i dag, og vi nyder det i morgen. Og så på mandag, så begynder vi at kigge frem mod den sidste kamp mod Skive. Og det er den kamp, jeg har fokus på. Jeg har ikke fokus på så meget andet lige nu. Vi ved, at vi skal derned, og så skal vi levere en indsats. Og så må vi se, hvordan det flasker sig i den sidste ende. Men altså under et fuldstændig vanvittigt maksimalt pres med et ungt hold, det er vel også noget en opgave for dig som træner? Jo, det er da mega fedt, altså, og de får noget hår på brystet, de der unge drenge, altså, det er jo det er en fornøjelse, altså, i dag der var det ikke det mest polerede spil, som jeg synes, vi har spillet i nogle af de andre kampe, men til gengæld så blev der krig for enhver en bold, altså, når vi står og jubler ned i feltet, når vi har klædet en bold og sådan noget i dag, så synes jeg bare, det er fedt at se på. Og hvad tænker du om, at I stadigvæk har mulighed for at overleve, altså, det har været fuldstændig vanvittigt forår, jo? Jamen, ja, det er... Et forår, hvor vi har kæmpet og kæmpet og kæmpet. Nu er vi kommet over den berømte streg, og det skal vi også være efter den sidste kamp, og det er det, vi skal have fokus på.